God tirsdag. Lad os få lidt brød i maven. Stille frokost, og tænk, du skal ud og gå en tur. Jeg har ligget der mange år, inden jeg simpelthen så kom ud og gå lidt. Så må gå ned mod Lidl og gå lidt nedad mod, tror det hedder Fuglevaden og sådan noget. Altså, det er jo lige meget, hvor jeg går hen, bare går over, så kan tage to cola med hjem. Tænk på lige for en leverpostej. Kan ikke købe de der kæmpe pakker leverpostej mere. Så også nu skal på diæt. Så må de putte dato på den her. Så jeg ved, hvornår den er kommet op. Må købe sådan nogle små pakker leverpostej. Jeg skulle gerne også have andet at spise end bare leverpostej. Den der putter lige en dato på, så jeg kan se, når der er gået 10 dage. Så lad os lige gøre det. Lav sådan en label, det er så den 9. dag. Så det er så helt frossen. Den er jo så tøjet op i aften, at den er tøjet sådan opagtigt. Så lad os bare skrive den 9. Så ved jeg, hvornår den kommer op i fryseren. Ej, lad os lige gå ud og gå en kilometer den ene vej, og gå en kilometer den anden vej, og så lige Lidl og tage to cola hjem. Jamen, så er jeg gået 2 kilometer lige for at strække min ryg. Så er jeg lige for gået her. Det plejer lige at blive helt stiv i ryggen, når jeg går. Så det er derfor, jeg er helt rejbrækket. Jeg er helt rejbrækket om morgenen. Jeg har ligget der mange år. Jeg vil ligge der 12 år i min seng. Man kan jo ikke ligge flere år, men man er nødt til at bevæge sin krop, jo. Så må smide den her ud om den 19. Smider vi den ud den 20. eller sådan noget lignende der. Putter lige en dato på. Så spiser den fra i morgen, ikke? Min diæt, altså må du være stop med det der chips og slik på Kickstart, plads til det, min diæt. Så nu er der ikke rigtig noget pålæg, hvor der er leverpostej. Så det ved jeg ikke, men så må vi så tage sådan en og klappe sammen. Så den ene her. Så den er skinko. Hvis det ødelægger også, ødelægger min fordøjelse jo også at spise. Så en flæskesvær, chips og to slik vingummi. Det påvirker min fordøjelse negativt.
stå op. Lad os gøre det. Hop i nogle bogstop og gå en kilometer den ene vej. Så kan lige tage mit kamera med i loppen og så lige lade optage et par minutters video. Lige vaske den her af, så står ud af hele min håndvask. Det er helt det vi skulle have været nødt til at gøre, fordi jeg bor og laver det ene, der er ikke nogen, der kommer og gør det her. Og det er en måde, jeg gør det på, for at fortsætte at kunne klare mig alene i lejligheden. Så det er så også derfor, jeg ikke tør at begynde at drikke helt vildt meget igen og sådan. Det er svært. Det er svært at være klar med alene, hvis det også skal være fuld to gange om måneden. Med at hælde mad og betale regninger og ting og sager så. Yes. Det kan også lave, jeg har en videosæt, jeg vil gå i gang med, hvor jeg snart været i ædru 8 år. Jeg har ikke drukket noget 8 år. Vi laver den nu.